Goddag og velkommen til den 5. december. I dag skal vi prøve at smage på en Limfjords IPA, som også er lavet af Thisted Bryghus. Den har en meget fantastisk aroma, og den fuldendes af smag og friskhed fra de forskellige humletyper. Så hvad, bro? Fuck. Chinook, Skal vi prøve at dufte til den? Amarillo, Lad os dufte. Mosaic Fuck. og Citra. Den dufter Vi meget. starter med at prøve at dufte den. Den dufter rigtig Den meget. kraftig duft. Jesus Christ, man skal prøve at forklare det lidt kedeligt. Damn. Den, og så har den, og så har den, og den, og De mener, at den både er prominent på bygmalt, rumalt og havremalt. Den er meget krass. Den er meget Den maltet. er 6,5%, og den svarer til 1,4 genstande. Det er, hvad der er Det ved. ligner puls. Og jeg det, mener- det jeg mener lugter, ikke- Jeg ved ikke, hvorfor. Hvad lugter det af? Det dufter bare ikke godt. Citrus. Jeg kan bare ikke se, hvorfor en øl skal være så sort. Og lugter så meget. Det Det lugter... er ikke engang noget, man sådan nyder. Har I prøvet at smage... kender I sodavand Swip Swap? Den er, hvor de har blandet sådan Fanta og Cola. Nej. Det lugter den af. Har de blandet Fanta og Cola? Lad os smage på øllen. Eller smag på det. Skål. Skål. Og glædelig jul. Hvor satan, gutter, mand. Jeg ved ikke, hvordan den... Okay, den har en virkelig ringe eftersmag. Men eftersmagen kommer først efter sygt lang tid. Efter sygt lang tid, så mærker du om ved halsen, at den smager bare lort. sort. Den smager sort. Den- Nå, det gør den. Hvis farven sort havde en smag, så var det det her. Vil I høre en sjov juleeffekt? Jeg vil gerne lige fortælle mine tanker om den her øl først, for jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at der er nogen, der har siddet i et bryggeri, og så har de tænkt, skal vi lige prøve det her? Og så har de smagt på det, og så har de tænkt, Det er noget good shit. det er pissegodt det her. Nej, Nej, det- nej. det kan vi godt sælge. Jeg tror, de har lugtet til den, og så har de tænkt, jo, send it out. Ja, det er basically... Den smager virkelig ikke godt. Det gør den virkelig. Det er en god øl. Den sidder stadig i munden. Sådan, hey, Ja. Jeg vil aldrig drikke den her frivilligt. nej, aldrig. Nej, same. Selv hvis Jeg jeg, har ikke engang lyst til at drikke den nu. hvis jeg var fuld, og du kunne give mig gratis alkohol, så sagde de ikke. Nej, altså, hvis du sagde til mig, det her, hvad hedder den? Limfjordens eller noget. Limfjords IPA. Ej, for helvede. Det Det kommer skal til jeg at fandme haunt ikke me dreams, det der. Boy. Nå, nu skal vi... Lad os fejre det med en bunder. Vi ses på bunden. Skål. Fy for satan. Hvor er den dårlig, der. Uha. Det er en god. Den rammer alle de forkerte steder. Hvis du ser din far, han er sådan nogle her til at ligge ud i køleskabet, så skal du Slå ham. slå ham. Skyder ham. Var på en på skrinet. Fuck for helvede, så din far han har virkelig ikke nogen idé om, man kunne... Hvorfor? Fuck din far. Man vil Okay? ikke smage dårligt. Det er bare en rigtig... Det er som om du har tykket lort, og så ligger det bare i munden på dig i så lang tid. Bro, jeg tror også, hvis man tykker lort, det er bare helt hypotetisk. Hvis man tykker lort, så er det rigtig svært at komme ud af munden igen. Jeg tror aldrig, du føler dig rent i munden igen. Ej, Det er ligesom, hvis man kommer til at tage en af sine søskendes, eller mor og fars tandbørste. Det er den mest forfærdelige oplevelse, man kan have, fordi man sådan... Og det går først op for en, når man stiller den ned sådan... Ja, Og det er bare gumlet på deres klamme. deres fucking... Og de har sikkert røget cigaretter og drukket... Bøvse lige. Du smager lugten, når du bøvser den. Kan jeg sige. Ja, ved du hvad? Jeg synes faktisk bare, at vi skal komme videre. Jeg synes, vi skal sige tak for i dag. En træls 5. december, mand. At man skal... Det skal ødelægge sig. Sådan en dårlig øl. Jeg skal ikke lide den, mand. pyha. Det ødelægger ens julestemning. Det gør det Julehumør, det går lige ned på det. Inden vi slutter, så var der faktisk noget med en julestok. Tænker I nok. Hvad handler det om? Nu må I ikke vise julestokken. Og jo, lad os snakke lidt. For vidste I godt, at julestokken, altså slikkepinden, den blev lavet i Tyskland. Og den startede med at blive lavet som et J for at represent Jesus Christ. Og det røde i den skulle forestille hans Blod. blod. Det er lidt crazy at Og tænke det på. hvide, det var... Kroppen. Jeg tror, Så de suttede på Jesus. Jesus, han var palæstinenser. De sutter Jesus. israeler. Nu kæft for helvede. De sutter Jesus. Og det er sådan, hver jul bliver Jesus suttet af små børn. Ergo, den kristne religion er pædofili. Det
Vi kan ikke det der med. Men det er jo ægte. Det er jo en observation, der lige er blevet lavet. Og med det sagt, så vil vi gerne sige Og på den, tak for i dag. og tak for i dag. Og tak for den 5. december. Og vi ses. Glædelig advent. Vi ses. Hvornår er det? Det er lidt Allerede om 5 dage. i morgen? 5 dage. Om 5 dage. Ses vi allerede i morgen? Vi ses allerede i morgen. Det gør vi. Vi ses allerede i morgen. Hej hej. Hej hej.